Efter et kraftigt regnskyl i Vrå kan vi nu se en voldsom flom i Elbækken med overløb fra overfaldsbygværker. Hvis man prøver at kigge ned i vandet, så kan man måske fornemme, at det ikke bare er almindelig overfladevand. Og stikker man næsen hen, så kan man faktisk også lugte en noget slem lugt af kloak. Som det måske fremgår af billedet her, så er vandstanden steget ganske dramatisk i løbet af ganske kort tid. Normalt så er der kun en ganske svag rislen i Elbækken. Så alt det vand her, det er jo noget, der er kommet til i forbindelse med tordenskyl. Problemet det er jo, at en betydelig del af vores by er ikke separat kloakeret. Så meget af det overfladevand, der kommer, det løber jo i kloakken, og det kan ikke tage fra. Det er simpelthen ikke dimensioneret til de vandmængder. Og så ryger det jo igennem overfaldsbygværket, hvor det så det overskydende vand, det render direkte ud i bækken. Derfor så har vi også en meget tydelig lugt af kloak her. Og man kan se ved den grå farve, som vandet har, at det er ikke almindeligt overfladevand. Det er ikke bare afrending fra jordoverflade og veje osv. Det er simpelthen spædet op med en betydelig del af urenset spildevand. Det virker jo også klart, at herfra, så de 2-3 kilometer, der er ned til Stenvad Å, der er jo ikke en eneste fisk, der kan overleve det her. Det her overløb, inden det er rendt igennem, så tager det, ja, nu har det vel været i gang i minimum en halv time, måske en time. Så samlet set, så bliver det måske omkring 2-3, måske 4 timer. Og med det spildevand her, så er der jo stort set ingen ilt til rådighed i vandet. Og det kan fisken simpelthen ikke tåle. Så har der været nogle naturlige gydninger længere nede i Elbækken. Der er faktisk grus nogle steder. De fisk, eller yngel, der måtte være kommet op der, de overlever simpelthen ikke det her. Enten så bliver de skyllet ud i Stenvad til en temmelig uvis skæbne, eller også så dør de simpelthen på grund af stress og iltmangel og generelt dårlige forhold, der er lige præcis nu. Og det er ulempen ved de her overløb. Eller ulempen, men det er det, man lige skal bemærke, det er, at det sker måske kun en enkelt eller 2 gange om året, og resten af året kan det måske se fornuftigt ud. Men det hjælper jo ikke noget for de dyr, der har en livslængde længere end nogle måneder til et halvt år. De omkommer simpelthen under de her forhold. Herinde til højre har vi et af kommunens nye overfaldsbassiner. Og vi kan se, at ja, det er et nyt, moderne overfaldsbygværk. For mig at se, der ligner det stort set bare en rende i jorden. Og når vandet det står, ja, lad os se, der er nok ikke ret meget mere end 30 cm, 20-30 cm højere end det gør nu i det her overfaldsbassin. Så begynder vandet at løbe direkte ned igennem stenen her. Som man kan se, så er der jo sådan set vand nok i Elbækken i forvejen.